arbejdet på centralen i cirka 2,5 år, og 1 år har jeg været køkkenchef. Jeg synes, det er til tider hårdt at være køkkenchef, men jeg synes også, det er rigtig spændende, at jeg har fået den her mulighed i en så ung alder. Jeg tror, det jeg allerbedst kan lide ved at stå i køkkenet, det er den her puls, som man mærker. Gæster, som sætter sig ned, og de har en forventning til, at de skal have serveret noget godt, og indfri de forventninger, det er ligesom det, det er det, som holder mig i gang og får mig til at stå op dagen efter og gå på arbejde. Jeg kan godt lide at have kontakt med leverandørerne, de bønder, som producerer maden, for også at se deres kærlighed til produktet. Det gør jo, at jeg får endnu større respekt og behandler det, jeg får, med endnu mere omhu og tanke, før det kommer på tallerkenen. Når jeg har været ude og besøge Hans Arild, så ser man jo klart hans passion og hans kærlighed til dyrene. Og han har en historie med hver ko, og det er noget, jeg respekterer meget højt. Og det er vigtigt, at varerne de kommer kortrejst, både for miljøet, men også for, at vi har en historie at give til vores gæster. Det er meget enkelt for mig at sige, at jeg er glad, når mine gæster de er glade.